Her er spørgsmålet om, at man kan lave om på øerne, så i stedet for at de er trekanter, så kan de ligne firkanter. Her er spørgsmålet, om det kan lade sig gøre at lave en firkant, hvor man har afstand til alle hjørnerne. Samme afstand til alle hjørnerne. Det kan man godt. Og det vil jeg lave ved at lave igen en cirkel. Jeg bruger en af de radiuser, jeg har brugt før, som var 4. Så laver jeg den her cirkel. Jeg flytter den lige herover. Og så vil jeg sætte 4 punkter eller hjørner for den her firkant. Vilkårlige punkter. Der var 1. Jeg laver lige op på farven, så vi kan se forskel på dem og centrum. 2, og så lægger jeg en her, og så en herover. Så laver jeg logoen her. Jeg drejer den lige om. Og spørgsmålet er, om der findes et punkt, hvor man kan komme lige langt fra alle hjørner. Og svaret er ja, det findes. Det er simpelthen centrum af cirklen. Det er, og det kan vi se ved at lave linjestykkerne. Man kan følge på den her side, at det kommer lige om lidt, når jeg tegner den, at det kommer et linjestykke og en længde. Det her længde F, den er på 4. Og så laver jeg en anden længde. Det er G, den er også 4. Og D, eller H, 4. Og I er også 4. Hvis jeg nu begynder at rykke simpelthen på den her firkant, i den omskærvede cirkel, så vil firkanten skifte form, men stadigvæk, hvis vi lader mærke til, at det her længder til centrum, de bliver det samme. Det ændrer ikke på noget. Og selv hvis jeg vender den modsatte sådan, så er det fuldstændig det samme. Der sker ikke noget. Det næste spørgsmål er, om man kan lave en firkant, hvor afstanden ikke kan blive det samme fra hjørnet til et punkt et eller andet sted. Og det kan man også. Og det gør jeg lige ved at vise, hvis jeg nu tegner en firkant ved siden af. Jeg bruger de samme radius, som jeg har gjort før. Den var på 4. Og så vælger jeg punkter. Jeg bruger også en anden farve her. Og jeg flytter bare den ene punkt derud. Og de 3 andre lægger dem på cirklen. Og så laver jeg en polygon. Farve den med sådan farve der. Og prøv lige igen. Polygon. Den vil simpelthen ikke. Polygon. Nej. Så linjestykker. Og så prøv lige at tage polygon ovenover. Det duer ikke. Så kan jeg se, jeg gør det samme også på den anden med linjestykke, hvor jeg kan se, at længderne fra hjørnet ind til centrum ikke bliver det samme. Og det vil også komme herover i stedet. Prøv lige her. Det er P. Den var på 74. Og Q, den var kun på 4.
er også på 4. Og S, den er også på 4, fordi den ligger på cirklen. Og derfor, den her ene, som ikke ligger på cirklen, det er den, der ikke får de samme afstand. Jeg kan selvfølgelig flytte rundt med den, så den kan få de samme afstand. Og det kan kun lade sig gøre, hvis den rammer cirklen. Men så snart jeg flytter den ud, så får den en anden størrelse. Og derfor er der ikke et punkt, der har de samme afstand til alle hjørner. Det er stadigvæk P, vi holder øje med. Og den kan kun have, hvis den rammer cirklen på 4, ellers kan den ikke. Så ja, det kan godt lade sig gøre at lave en firkant, hvor ikke, så afstanden ikke er den samme til alle hjørner. Og det er kun hvis, at et af de punkter ligger ikke på den omliggende cirkel, eller omskrevne cirkel.